Hej Jepskar 231, tror jeg. Ja, det er mig, MKV Jimmy her, og jeg lovede, at jeg vil lave den der lille billeder til dig, eller her står der så videominiturer, og det er sådan de 3 billeder, du kan angive, og så er der sådan bottom her ved siden af, så jeg allerede kommet til tryk. Så jeg trykker lige på den her igen, så kan du bare tage hvilken som helst video, hvilken som helst video, som du selv vil. Og billede, så kan du bare trykke på upload, og så når den er færdig, mens der kan lige vise, at den er færdig, så er det rigtig svært. Det er rigtig svært nu. Så er det nemlig, du skal gøre noget, tror du aldrig prøver før. Det er, ja, jeg skal lige gøde, hvad det tror jeg. Og så er det bare gennemændringer, og det er bare mega hårdt på gennemændringer. Nej, og så var billedet skiftet her til et andet billede, og det var kun det, jeg skulle vise det. Så ja, præcis.